væske. Og jeg har stadigvæk lakrids i munden. Vi har skyndt os. Og velkommen til jer, der er klar til vores live her i foråret på Stoffersyn i Skanderborg. Jeg har helt glemt det. Jeg skal jo sige hej, jeg hedder Lene. Jeg kommer fra Stoffersyn i Skanderborg. Huha, hvor har vi samlet sammen til det her længe? Og hvor har der været mange forespørgsler? Laver I ikke snart en live? Hvorfor får vi ikke en live, om det er fiber mood? Sådan og sådan og sådan. Hej, Lene. Det er mig. Okay, nu kan jeg høre mig selv. Det er lidt ubehageligt. Undskyld. Det er meget, det er faktisk meget ubehageligt. Ja, men dejligt, I efterspørger liven, og vi vil også så gerne. Men ja, vi har jo gang i noget hele tiden, og vi flytter os også hele tiden. Jeg er ikke særlig god til at gentage mig selv på den samme måde hele tiden, så derfor føler jeg også, at der skal ske noget nyt indimellem. Og jeg kan bare se, at jeg vil gerne lige have dig lidt tættere på, så jeg flytter lige vi justerer lige lidt med teknikken. Det er simpelthen for lang tid siden, vi har været her sidst. Og jeg vil også gerne høre fra jer, om der er lyd og lys og... Hvor sidder han? Og om I tror, jeg har fået Botox her eller der, det må I sgu også gerne skrive. Jeg kan godt tage det. Jeg tør stå her, så må man jo tage imod det, der kommer. Men det plejer at være godt, det der kommer fra jer. Nå, i aften skal vi jo kigge på en hel masse af alle de nyheder, vi har, fordi... Selvfølgelig er der nyt fiber mood, og det skal vi grave ned i. Men der er også en masse nyt på strikke, hækle, sy, maskine, dut, dims og her og der og alle vegne. Vi skal simpelthen omkring det hele. Så sig lige hej, hvor I er, og gerne en thumbs up eller et eller andet, så vi lige kan se, at der er reaktioner og tingene, de virker. Vi har i hvert fald fin lys og lyd, kan vi se rundt omkring. Fin lys og lyd. Hov, nu pillede jeg med mikrofonen. Det var den, der bed heroppe. Det må I undskylde. Ja, men vi skal i gang med at se på alle herlighederne. Udgangspunktet, som vi ligger ud med, det er jo vores nyeste Fiber Mood. Det blev lanceret i går, og det er sommerkatalog nummer 28. 1, 2, 3, 4, 5, 12 modeller er der her i. 12 modeller, der er smarte. 12 modeller, der ligger op til at blive hacket. Der er noget, der er godt. Der er noget, der er mindre godt efter min smag, men måske er det din smag. Det ser vi på. Lad os komme i gang. Er I klar? Ja, jeg tror, vi er ved at være lidt klar. Vi er ved at have nogle støtter med. Det er godt. Hvis der er en ny Fiber Mood bruger, så er det jo bare alle tiders symagasin med 12 forskellige modeller i mange størrelser, altså fra ekstra, ekstra small og helt op til XXX, ekstra large, altså mange, mange størrelser. Og ofte er modellerne vist sygt op i forskellige størrelser og forskellige stoffer, og også med det, vi kalder for hack, altså når der er lavet et twist på modellen i en anden udgave, eller en anden variation. Første model, det er Asli. En smuk, skulptural kjole med et ærme. Kjolen er sådan et stort, flot foldet læg op i ærmet, og en flot vide. Den er også lavet i et hack til en bluse, og her er den lavet i en bluse sammen med en nederdel, vi skal se senere. Og Asli bliver lavet i mit yndlingsstof. Og når vi ser den her, som den stribede, så tror jeg, at mange af jer nok kan huske, at mit favoritstof, det er simpelthen mælkedrengestrib. Og det her er mælkedrengestrib og bækkerbølge. Det kan faktisk næsten ikke blive meget bedre. Det er simpelthen dobbelt op på godt. Det er dobbelt op på godt. Så en pragtfuld sommerkvalitet i denne her bækkerbølge, som jo gør, at det ikke krøller mere end det, kan man sige, er krøllet i forvejen. Og er pragtfuld at have på om sommeren. Den er primært i bomuld og polyester. Jeg skal lige nærlæse her. Det er faktisk 85 polyester og 15 bomuld, denne her. Det kan I måske lige se på min reaktion, at det er lidt overraskende. Jeg troede faktisk ikke, der var så meget polyester i, fordi det føles overhovedet ikke sådan, når man mærker på varen. Men
Typisk er det, når det er bæk og bølge, at der både er polyester og bomuld i, fordi det er den kontrast imellem de to, der giver krympeeffekten, og derfor man får den der bæk og bølge-effekt. Så vil jeg gerne lige svare på et spørgsmål. Vi er blevet spurgt, om vi kan skrue op for lyden. Det har vi simpelthen ikke mulighed for at gøre her, men hvis I har lydproblemer, så prøv lige at logge ud og logge ind igen, eller eventuelt prøv at tage hovedtelefoner på. Det er de muligheder, vi har lige nu for at gøre det. Alternativet, så bliver den her udsendelse udsendt i morgen på Facebook, og der skal jeg nok prøve at se, om jeg kan gøre et eller andet på lyden, men vi har ikke mulighed for at regulere på lyden lige nu. Og jeg vil så gerne have spørgsmål fra jer, men hvis I skriver om et eller andet med den der bluse, Lene hun lige viste, eller det der stof, Lene lige viste, så er jeres spørgsmål forsinket, så vil I være søde lige at være lidt mere konkrete på det, så skal vi prøve at gøre alt, hvad vi kan for at svare på jeres spørgsmål. Den røde bluse, eller den grønne bluse, eller bare lige sådan. Nu har jeg lige flyttet på min mikrofon. Det kan også godt være, at det lige hjælper lidt. Og jeg taler også højere og højere. Og det er rigtig godt med feedbacken. Det er super godt. Næste levende billede her, som er Haley. Og det er en smart nederdel med en fin bindeeffekt. Og den skarpe forbruger vil se, at det er den, jeg har på. Men for lige at starte med sådan, som den er i bladet. Her den lavet i en fin grøn satin. Og så igen i bæk og bølgen, vi lige har kigget på. Lige præcis den grønne satin, som den er lavet i her, er ikke. Den har vi ikke fået hjem, fordi vi havde denne her grønne satin, som er så identisk med. Så vi synes, det var lidt dobbelt op. Denne her hedder Vasa. Det kan jeg ikke sige med W. Vasa. Ligesom et eller andet op i Sverige. W-A-S-A. Og det er netop sådan en lækker, tynd satin med stræk. Willow Green. Lige præcis. Smuk vare og vil være utrolig flot til denne her model, som jo får de her draperinger her hen over topmaven. Fordi sådan en har jeg. Den er lavet som et glat stykke. Kan I se det her? Altså der er et forstykke, der er skåret af her. Og så er der jo et ekstra lag over. Og så har vi en snøreffekt, så der er simpelthen en løbegang i det ekstra stykke her. Og også i sidestykket er der også en løbegang. Og der trækker vi så bare snoren ind igennem. Så draperingen er fleksibel med snoren her. En simpel måde at lave det på. Oscar har syet denne her nederdel, og den er med usynlig lynlås. Hvor er han? Herovre. I siden er den usynlig. Og så ellers med dobbelt ombukkede kanter. Vi har brugt vores fasonbånd. Det har jeg ikke fået med herovre, men fasonbåndet heroppe i taljen. I mønstret er den med belægninger med fliseline. Det kan man også sagtens gøre. Men jeg er jo tosset med det her fasonbånd. Det fylder så lidt som muligt. Så jeg synes en vaks nederdel, der giver en god effekt. Og den passer altså til rigtig mange størrelser. Med både noget til gården og til. Nej, gaden er derude og gården er der. Eller hvordan er det nu der? Der er til plads til former i denne her nederdel. Kan du lige sige, hvad stoffet hedder, imens jeg lige. Jo, fordi jeg har lagt det op her. Jeg kommer om lidt, så slæber jeg den hen. Den hedder Structure, S-T-R-U-C-T-U-R, ja. Leaf, L-E-A-F. Ja. Lone finder lige linkene, fordi den er i fire flotte farver, den jeg har lavet den i. Her kan I se fasonbånden. Jeg håber, I kan fornemme, at det buer. Det er simpelthen sådan et grusgrænbånd, men med fason. Det findes i sort og i hvid, og det hedder fason, F-A-C-O-N-bånd. Og det er altså det, der giver den her helt lette løsning op i taljen, som ikke fylder noget. Jeg kommer lige med de fine stoffer. Det er altså den, jeg har valgt at sy op i, der er i de her smukke farver. Det er en jacquardvæve, det vil sige, at den er ens på ret og rang, eller positiv og negativ på ret og rang. Og super flot til både nederdele. Den kan også gå i min yndlingsbukser 40-28. Den er smuk til en skjorte. Og rent faktisk, så går der lige knap 2 meter til nederdelen, fordi man skal have to højder. 1,75 tror jeg det er. Hvis man tager 2,25
agtigt, så kan man få denne her topmodel i det samme stof, så man kan få sig et helt sæt. Så det er en størrelse 40-42, jeg snakker her. Så et super flot sæt kan man lave bare lige ved at investere i en halv meter mere, fordi at man jo skal have to længder, så er der nogle pæne store stykker, man kan udnytte. Ja, vi ruller. Den var her, Haley, igen i flere udgaver. Så kommer vi til Malia. Og Malia er en fin bluse fra forsiden, meget enkel. På bagsiden har den et flot ærme med et stort læg. Det er et ærme, vi har set tidligere i, Fibermus regi med de her kæmpe læg. Den her gang er det så vendt om på ryggen. Den er lavet i en skøn, sart lilla med struktur. Der er det simpelthen ligesom sådan nogle smalle baner her, den har strukturen i. Et fint, flot grif i stoffet. Og vi har en indhold af 68 viskose, 14 hør og 18% kunststof. Smuk lilla farve. Og denne her farve kan I godt tage til jer. Jeg har set trendfarver helt hen til 26. Og der er den lilla med. Og så sidder Tante Lilla, det er jo hende, der styrer computeren og jubler. Men det er altså på en ny måde, Tante Lilla. Du skal til at vente til at putte den lilla sammen med nogle helt andre farver. Ja, det gør godt. Ja. Malia er lavet i en smuk grøn farve. Og det er rent faktisk den farvekombination med det lilla og det flaskegrønne, som især ind i vintersæsonen også gør sig rigtig godt. Samme kvalitet her i en flot grøn farve. Nu har vi i hvert fald én mor med. Har vi én mor med? Er det din eller min mor? Så nu skal vi opføre os ordentligt. Uh-oh. Så tager vi lige fat i noget af alt det her strik og hækle, der sker. Vi har faktisk været udfordret i lang tid på hæklemønstre. Egentlig ikke, fordi vi ikke har dem. Problemet er bare, at et hæklemønster er en model i et hæfte med 18 strikmodeller. Hist og pist og alle vegne. Så når vi får kunderne her i butikken og siger, at vi vil gerne se på et hæklemønster, så vil vi lige ved at rykke ud der selv, fordi de er gemt i alle mulige magasiner, hvor det er svært at huske at finde dem. Vi har lavet lidt struktur herinde med nogle mapper, hvor vi har samlet noget i, og endelig er der kommet et decideret hæklehæfte. Det er Lana Grossa, der har lavet et flot, frækt hæfte, som henvender sig til alle målgrupper. Både det skøre og skæve og det der lige ud af landevejen. Men saftsus med også det flotte og elegante. Så et smart sommerhæfte med flotte hæklede modeller. Garnerne, der er brugt i hæklehæftet, er de forskellige sommerkvaliteter. Står jeg fint her? Det er godt, det ikke er lavkager, jeg sælger. Der er Cotone, vores lækre massagerede bomuld. Der er Nastrino, et fint, tynd bondgarn. Der er Elastico, vores allerbedste bomuld, som er ligesom uld og strik i, men i bomuld. Så er der Sololino, et ren hørgarn. Fantastisk, også smuk i glansen. Og så er der Organico, som er en tyk bomuldsgarn, sådan en helårsgarn, men i en økologisk udgave. En fantastisk range af sommergarner her fra Lana Grossa. Det er altså nogle af dem, der bliver brugt i hæklehæftet. Bum. Væk med det. Og noget andet, som rent faktisk... Nu laver jeg vist alarm med det her, gør jeg ikke det? Så. Noget andet, som lige er kommet ind ad døren i dag, det er en ny frugtsamling. De er så nye, de er kommet i dag, så de er ikke noget på nettet. Jeg kan ikke lade være med at vise dem. Prøv lige at se de her fantastisk flotte knapper. Der er blodappelsin, der er æbler, der er dragefrugter, der er lemon, der er ananas, avocadoer, jamen alle... Frugterne er nævnt her i de mest fine, lækre knapper.
simpelthen bare til at lave sjovt, både børne- og voksentøj. Produceret i Europa, hvilket er meget vigtigt for os. Ja, lad os lige hoppe videre her. Vi tager lige løs. Nå jo, denne her model vil jeg også godt lige fortælle jer bare ganske lidt om. Det er Becca, som er lavet i de her sprøde poblinger, som vi har i mange forskellige farver. En lidt sjov, volumøs udgave, men det der lige er at fremhæve ved den model, det er, at slissen her står enormt skarpt. Det kan man måske bedre se på det her billede. At den er jo simpelthen næsten stanset ud i den slis der. Og måden man får den til at stå så skarpt, det er ved at bruge det, der hedder rigelinebånd. Det er korsetstivere. Så de her korsetstivere, de er simpelthen sat med ind i forkanten på Becca, så man får den der helt skarpe V-fason sammen med rynkerne. Så hvis I sidder med bladet og læser, hvad er det for noget, de har brugt i bånd? Det er simpelthen rigelinebånd i 7 mm bredde. Så kommer der en rigtig sød kjole. Jeg tror lige, jeg viser den her i ensfarvet først. Flory hedder den. Sådan en lidt slå om kjole. Trikvart ærme. V-hals, og så med den der bindebåndseffekt. Jeg tror her i den ensfarvede kan I se strukturen i mønstret, eller både i stoffet og i mønstret. Og når den så kommer herover i det meget smuk printede stof, så tager den så rigtig godt ud også. Og det er det her stykke stof, som skriger af forår med de grønne blade. Flori, F-L-O-R-R-I-E hedder den, og det er en viskose og bomuld, halv af hver, i sådan en fin mellemtyse. Bærer sig fint til kjolen med det der bindebåndseffekt. Virkelig, virkelig flot. Og når nu stoffet skriger af forår, så har vi også noget, der skriger af forår. Og det er simpelthen vores rabatkode. I dag har vi lavet en rabatkode, så sidder du og følger med nu her i dag. Så kan du, hvis du bliver fristet til at handle, bruge koden FORÅR. FORÅR skal skrives med store bogstaver i rabatkodefeltet, og man skal huske at trykke indløs. Så vil det udløse 10% rabat på vores metervare og på vores garn og strikkekit. De tre grupper vil blive fratrukket 10% rabat. Det gælder frem til den 28. april. Det er det ikke på søndag? Jo, på søndag. Punkt 23,59. Så husk det, hvis I bliver fristet af noget af det, I ser, så er der altså en lille rabat at hente der. Det er der jo også, hvis I kommer herind i butikken. Gud ja, hvis I kommer herind i butikken, så skal I, når I handler, sige kodeordet FORÅR. Så udløser I selvfølgelig også 10% rabat her i butikken på de samme varegrupper. Så kommer vi videre til Kara. Og Kara er en bluse, skråstreg kjole, med nogle smalle ærmer. Rund hals, bred skulder og meget stramme ærmer. Lavet her som både bluse og kjole. Helt enkelt i sit udtryk. Og vi kunne se, at den der enkle snit, den skreg på et panel. For der er jo altså mange stoffer i dag, der bliver printet med et stort panel, som man står lige, ah, hvad skal jeg lave, for jeg vil ikke skære det her panel i stykker. Her har vi altså Kara, som er lavet i denne her Frida, og hvad kalder vi hende? Det finder vi lige et navn på hernede. Frida er trykt med sådan nogle pixels. Så hun hedder Woman in Pixel. Det er det, hun gør. Jeg synes nok, der var noget med de pixels. Så et panel er brugt her, og her har vi udnyttet stort set fuld længde af panelet. Og så sat de her sort-hvide ærmer til. Det er en Classic Sailor med C. Classic. Jeg synes, det her sort-hvide var lidt frækt til de lækre farver, der er i printet her. Men her kan I se modellen. Kara med den brede skulder,
Og det er sådan lidt loose kjole her, og så de her helt stramme ærmer, som gør, at man sådan kan puffe den lidt op og gøre kjolen sådan lidt afslappet. Vi har valgt at kante her med en foldelastik i sort for at give lidt spark til de her stribede ærmer. Det er Oscar, der har syet denne her i dag. Det var mig i morges, der kom og sagde, Oscar, kan du ikke lige nå? Så han har sat denne her op i dag. Og det lykkes meget godt. Frisk med de her flotte farver. Så er der igen en meget smuk skulptural kjole. Dallas her. Både i kort og lang udgave. Og så kommer vi til Georgie. En fin top med nogle læg på forstykket og et lille puffærme rundt hals og en manchet forneden af ærmet. Den henvender sig også til de sprøde poplin-typer. Og så denne her fine viskose. Det er en ren viskose. Sart råhvid i bunden med sort print. Super flot udtryk i det her skarpe print. Det var lavet til Georgie. Du skulle lige sige et eller andet, fordi jeg skriver. Jeg siger noget, mens du skriver. Så kan jeg da tegne en tegning imens. Fordi vi har fået noget nyt på tegnefronten. Lidt nyt. Fordi denne her kender I sikkert mange af jer. Aqua Trick Markeren. Denne her markeringspen, så når vi tegner, så får vi en flot streg, klar og tydelig. Det kan være, hvis vi skal kvilte noget, vi skal tegne op, eller hvis vi skal brodere et navn et sted, eller bare som indsnit. For eksempel på en konfirmationskjole. Men når vi så skal have denne her Aqua Trick Marker væk, den hedder Aqua, så er det jo, at vi skal bruge noget vand. Men det kan jo være, at jeg ikke har lyst til at vaske hele den der konfirmationskjole for at få mine markeringer væk, eller den der kvilt, jeg nu har syet, så vil jeg jo ikke vaske hele kvilten for at få Aqua Trick Markeren væk. Og så er der altså kommet den her pen, som følges med Aqua Trick Markeren, som er en pen med en vandbeholder. Her putter man simpelthen vand ned i. Jamen, nu kan jeg godt komme med dig. Okay. Man putter vand ned i beholderen her. Upti. Sådan. Nu kommer jeg lige med ud på en tur. Skal vi på en tur? Ja, for jeg kommer lige derhen, så kan du lige... Nå, det er det, du vil. Jeg tænkte, gud, hvor skal jeg hen nu? Men det er godt, Lone, du kommer herhen. Fordi vi har tegnet stregen her. Og så bruger jeg så pennen, hvor jeg lige trykker på denne her push-knap nogle gange. Og så kommer vandet simpelthen ud. Og så kan jeg nøjes med at gøre våd lige der, hvor jeg har tegnet. Og hvis vi så lige, hvis vi lige husker hinanden på det, så kigger vi lige på det sidst på udsendelsen, fordi så tørrer det jo op det sted, og så har vi altså fjernet stregen, uden at skal gøre alt vådt. Så den kan simpelthen både i prikker og streger lige fjerne præcis der, hvor man har brugt pennen. Genialt tænkt. Det var Aqua Trick Markeren med vandpen. Hedder den det? Jeg finder den lige. Og du kan finde den? Mm. Det er godt. Må jeg gå videre med, eller skal jeg tage noget andet? Du kan fortsætte nu. Jeg må gerne fortsætte. Mm-hmm. Tak for det. Nu kommer der godt nok en speciel kjole. Der er mange udtryk, når man ser denne her kjole, som har det fine navn Nyla. Den er simpelthen syet i tyl. Og nu har vi jo unge mennesker i huset her hver dag, og de siger, jamen det er sådan, man kan se ud, hvis man går i byen i dag. Det er med en helt transparent overdel, og så et eller andet top tights indenunder. Her er den altså lavet i en tyl, og det er en etagekjole. I får lige billedet igen herover. Etagekjole med påfærmer. Og lavet i denne her sarte farvede grønne tyl. Og nu kigger I igennem to lag, og I kan se, hvor nemt det er at se mig. Men ja, jeg skal vende mig lidt til det.
Men jeg kan også godt se, det kan altså også se rigtig bakst ud. Så en blød tyl, det her er jo ikke sådan en stiv tyl, det er sådan en blød, ligesom brudtyl, men i almindelig bredde. Og den har den her smukke, lidt lindegrønne farve af kjolen nylig at lave i. Så kunne jeg ikke lige med det samme lade være med at tænke, hvad vil den model også være smart i, hvis jeg skulle have glæde af det mønster. Med det samme greb jeg denne her. Jeg synes, det vil være skønt. Alle de her flotte grønne farver, og så med de her flæser nedad, det vil være mega smuk. Det er den, der hedder Roberta. Eller, prøv lige at starte med at skrive R-O-B-E. Ja, pink. Godt, godt. Er det værd? Også i pink. Eller også i pink. De er fantastisk smukke. Viskoser fra vores italienske leverandør. Guf med guf på. Eller hvis man skulle holde sig til det lette, jeg kunne faktisk godt se mig selv i sådan en chiffon. Det her er en tynd chiffon, så kan vi fornemme, at den er gennemsigtig, Lone? Ja, man kan godt se en skygge af den. Ja, så den er lidt gennemsigtig, men der er jo så også meget hvid i de her flæser. Og den vil jo ikke fylde noget, det vil jo blive sådan en kjole, man kan kylde i en kuffert og hive op igen. Super fin her. Denne her hedder Chiffon Flowers. Den er i tre farver. Koster ingen penge. Det gør chiffon ikke. Og det er jo også rent kunststof. Her var det pink. Og jeg fandt også lige en blå. Og så ved jeg også, den er i sort bund med de her søde, små pink roser på. Mega sød kjole til den model der. Det er for øvrigt også det her stof, vi sælger. Til jer, der kommer ind og siger, jeg skal lige have den der lille tunika, jeg skal have over badedragten, når jeg går fra stranden og op til hotellet. Så er det så noget her, fordi altså det falder bare og arter sig bare og krøller overhovedet ikke. Så ryger vi videre til Ramona. Ramona er en glat kjole. Flot og enkel med sådan et lidt skævt ærmegab, og der er selvfølgelig ingen ærmer i. Og så har den en flot effekt på ryggen med bindebånd. Så en lang slis ned i ryggen, og så bindebånd. Vi er igen i poplingland, han har sagt, de sprøde poplinger. Denne her flotte røde og hvide stribet, og der er tekst på, kan I fornemme det? Lone, kan man se, der er tekst på? Man kan godt se, der er et eller andet. Ja, man kan godt se, der står. Der står en masse sjov her. My mysterious mood. Romantic mood. Hopeful mood. En masse fin tekst står der ned i striberne. Så også 100% sommerkjole stil her. Hvis vi lige skal tage det, jeg har på her for oven, så har jeg været i Fiberwood Special nummer 3. Der var mega mange gode toppe i Special nummer 3. Og jeg har brugt... Hvor er du henne? Den er grøn. Der var du. Gina. Denne her model har jeg brugt til den, jeg har på. Meget enkel, løs model. Her lavet i strikstof, men jeg tror altså også, den kan man slippe afsted med at lave i de fleste viskosestoffer, fordi den jo bare lige tilter ud over skulderen og er rimelig løs. Fin lille lomme på, og så det her ombuk på ærmerne og en god halskant med en rib af samme stof. Det jeg har på er hørstrik. Hørstrik er tungt og struktureret og sommerligt. Struktureret betyder, at det er ups and downs med nister og tykke tråde og tynde tråde, fordi det er hør. Så når vi nu ser sådan en lyseblå som denne her, jamen så er der altså både nogle mørkere felter og nogle tykkere felter, der giver den der hørstruktur, som vi kender fra de vævede hør. Og sådan er det i hørstrik. Det skal man acceptere. At nogle steder kommer der en lille knot eller en lille streg. Det er charmen i hørstrik. Det har sådan en kølighed hør, som ellers hørskjorter og sådan noget også har.
og vi har nogle smukke farver her. De hedder måske det samme. Har du fundet dem? Nej. Monte, M-O-N-T-E. Yeah. Faito, F-A-I. Altså nyt ord. Ja. Ja. Det jeg mere vil fortælle her er igen, I skal lægge mærke til vores knapper. Elskede knapper. Det her er bonbonknapper, fordi det ligner simpelthen sådan nogle lækre bolcher, man kan spise. Det er dem, jeg har sat i her med sådan en fin lille sølv, eller jo, sølvdut ind i midten. Smuk, hvad hedder sådan noget, afbalanceret eller fadet ud i farverne. Virkelig, virkelig fine. Og det her, det er bare noget gris. Hørstrik er levende at arbejde med. Det er meget elastisk. Jeg sad lige med en søm her, og man kan se, hvordan det lynhurtigt kan udvide sig. Så det er levende, og jeg har brugt Stretch Fix T30 på min oplægning. Det fik jeg ikke med herhen. Men så får jeg en pæn lige, håber jeg, oplægning, som ikke buler og bølger, fordi der er det der fliseline inde i oplægningen. Det gør det også meget nemmere at sy. Da jeg syede min lommeklap og min lomme, der brugte jeg decideret rivefliseline under. Og det er simpelthen fordi, når jeg skal sy to lag sammen i sådan noget strik, jamen det begynder at arbejde med det samme. Så har man rivefliselinen allerunderst, helt almindelig rivefliseline, så neutraliserer det strikeffekten i de to lag. Og så kan man simpelthen få lov at sy en fuldstændig fin firkantet lommeklap og en fin firkantet lomme. Og så river vi det der fliseline af bagefter. Halskanten er lavet af stoffet. Og jeg kom til at tænke på en ting, fordi jeg synes faktisk, at den her halskant er rigtig god. Og hvor er det svært tit med t-shirt-mønster? Hvordan er de lige i halsen? Er de for vige eller for dybe, eller runder de for meget? Og når man nu lige har sådan en, hvor man synes, den rammer super godt, så kunne man gøre det, at man bruger den her lineal, som rent sin vej. Her er den. Denne her fasonlineal, eller fleksible lineal, den kan man tilpasse sine kurver. Og det er ikke de her kurver. Ah, det er ikke mine kurver. Ej. Men man kunne jo så lægge denne her på efter den gode halsudskæring her. Så når jeg har t-shirten af, så kan jeg simpelthen forme den her lineal efter den her halskant, som jeg er glad for. Og så det der andet mønster, jeg har med lange ærme, et lille puff ærme, hvor jeg synes egentlig resten er godt, men halsen den er lidt dum. Jamen så kan jeg på den måde overføre den samme halsudskæring ved at bruge denne her fleksible lineal. Og det gælder altså en masse inden for konstruktion. Hvis du konstruerer for bunden, er den super god. Men også lige til de der ting, hvor man har lige den rigtige runding på skjorten eller et eller andet, så kan man kopiere det ved at lægge på. Der er også nogle gange, man skal måle vidden på et ærmegab kontra ærmekuplen. Og når man lægger målbånden fladt på, jamen det går jo bare ikke rundt i de der rundinger. Så har den målene både med inch og tommer, så vi kan lægge den på på højkant. Og så kan vi simpelthen måle den bue rundt, hvor meget den måler. Så det var lige lidt fra grejhylden, der er smart. En fleksibel lineal. Ja, det er ja, rigtigt. Det er rigtigt. Er meget koncentreret. Du er meget koncentreret. Jeg tror, du skal have en rabatkode. Jeg tager lige en dram. Og så får I en rabatkode. Og det er jo, hvis I får lyst til at handle noget af det, I har set her af vores metervarer, eller vores garn, eller vores strikkekit, så kan I på hjemmesiden, når I har været igennem hele proceduren med putte i kurv, skrive forår i rabatkoden med store bogstaver. Husk at trykke indløs, og så udløser de 10% rabat på metervarer, på garn og på strikkekit. Kommer I herind til os i morgen eller lørdag, så siger I kodeordet forår, og så udløser det også 10% på de samme varegrupper. Det gælder på webshoppen indtil på søndag 23.59. Yes! Så må jeg hellere lige tage det her, inden jeg får det hele. Skal jeg komme derhen igen? Jamen, det kunne godt være, at du lige skulle kigge forbi, fordi der er en brand new thing igen lige kommet ind ad døren i dag. Så får jeg lige et link lige om lidt.
Nå, udfordringen er, at der er en skuff her. Men de fleste kender nok et krydsnøgleapparat. Og vi har krydsnøgleapparater, som vi har haft i mange forskellige udgaver. I plastik og i træ. Dem, vi har i plastik, er fine. De gør det, de skal. Men de er lidt skramlede at se på og mærke på og røre ved. Det er der ingen hemmelighed. Det er de. Nu er Clover, japanske Clover, kommet med et krydsnøgleapparat. Og det stråler af japansk Kobe-kød, hvis I ved, hvad det er. Det er så lækkert, blødt, hele vejen rundt. Alt er fuldstændig gennemført. Smukt at se på, dejligt at røre ved, og funktionen er der selvfølgelig også. Og det er ikke fordi, de har opfundet den dybe tallerken med hvad hedder de, krydsnøgleapparater. Men det er bare gennemført lækkerhed. Her er ikke noget skrammel plastik eller skarpe kanter eller noget som helst, eller de knirker eller noget, når man kører med den. Super fin og mega lækkert krydsnøgleapparat. Så den er lige dukket op på vores produkthylde i dag, og den tager vi godt imod. Det er absolut lækker. Ikke til strikkeværelset. Så prøver jeg, at jeg kan få placeret jer igen. Ja. Og jeg skal lige afslutte min egen bluse med glimmeret. Jeg ved ikke, om I bliver mærket her. Nu skal vi ikke tabe os på gulvet. Der kom glimmer her på siden af t-shirten. Og det er de her Odie Shine, som er så sjovt og nemt at lege med. Her har jeg simpelthen taget en bred pensel, døbet ned i sølvglimmeret, og så bare penslet her, DIY blev det til. Og efter en time, stryge et stykke over, og så lige stryge det, og så er det simpelthen hærdet nu, så det kan ryge med i vaskemaskinen. Så, sjov måde og enkel måde at påføre noget nyt på noget, du måske har liggende. Der findes jo også skabeloner, hvis man sådan vil have noget meget sirligt og fine delfiner og sommerfugle og alt muligt andet. Men her er det simpelthen bare med den brede pensel, det kan sagtens lade sig gøre. Og lige da jeg nævnte ordet vask, kom jeg til at tænke på, at jeg skal sige til jer, at med hørstrik skal man beregne i hvert fald 10% krybind, altså den jeg har på her. Hørstrik kryber, og det har det altid gjort, og det gør det stadigvæk. Til gengæld, når det er vasket, så er det nemt at have med at gøre. Men beregn lige i hvert fald 10% i kryb, for det er både længde og bredde, der kryber. Yes, ingen spørgsmål. Nej. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke lige kan finde videoen på Odyshine. Ja, jeg har også igen i dag fået en ny sending. Det er sådan en sjov printet taske. Og der ligger noget bag det her. Det er, at jeg skal være mormor. Så nu skal jeg til at tænke i babybaner. Mere, end vi nogensinde har gjort. Og en af de ting, som vi skal prøve at lave, det er sådan en fin taske her, som er printet på sådan et stykke nappa. Og så klipper man ud efter linjerne og syr sammen, og så får man en sød og fin taske. Så det er noget af det, der kommer videos på her i den nærmeste fremtid. Det er igen, det er lige kommet ind i dag. Stykket hedder Bolso Bebe. Og har altså de her små fine print. Og sådan en rapport her står i 159 kroner. Men igen, det er lige lynhurtigt lagt op, for at I kunne se det nu. Der kommer mere, både om syning af det og så videre. Og når man syr i sådan noget nappa, så er det jo vigtigt at huske super universal nålen. Den sorte nål, som ikke hænger fast i skindet og ikke laver skarpe huller. Og husk at bruge teflonfoden. Enten om du har en Pfaff eller en Husqvarna, så findes der teflonfødder til begge maskiner, så trykfoden glider let hen over skindet. Og der bruger man jo ikke knappenålen. Det kan ikke nytte noget, at man laver huller i det. Så enten klipsene her, det er de her kloverklips, de er gode til at holde sammen i skind. Og skal man placere lommer og noget, man har svært ved at holde styr på, så er Wondertapen helt fantastisk til at tape lommerne på. Og når man så samtidig har den sorte nål i, jamen så giver det ikke udfordringer at skal sy ned igennem tapen. Nu skal jeg
skal du sige noget mere. Nu skal jeg sige noget mere. Og der er kommet to mere print, som ikke er stanset ud. Ej, må jeg godt lige hente dem? De står lige herovre. De er virkelig flotte. Jeg tror, I kan høre, jeg snakker, selvom jeg går ud fra skærmen her. Åh, de er også tunge. Whoopsie. Og de igen, så brand new, at de ikke nåede at komme på website. Her har vi altså printet nogle hæklede blomster. Altså det er så tredimensionelt, at man tror, det helt er hæklet. Det er simpelthen sådan en nappebund, og jeg kan se nogle smarte bunde til striktasker og til rygsække og klipdækservietter eller små toilettasker. Der er masser af muligheder i dem. Og den næste, den er også strikkelækker. Og bum, nu vælter det, nu kommer der et brag. Upti. Se denne her, hov, vi kan ikke se ret meget af den. Fede strikpølser her, i de smukkeste farver. Også på nappebunden. De kommer på hjemmesiden og er landet her i butikken lige nu. Går det? Jeg skal ikke vælge kameraet. Så lad os lige bladre lidt videre her i til, ja, vi så Ramona her med sløjferne på ryggen, og Ramona var også lavet i den fine hårde-hvide viskose med det sorte print. Så er der en rigtig sød bomberjacket med et twist. Det er denne her lynlåsjakke med ballonærme, og det er et trekvart ballonærme. Ribkant og lynlås, men lynlåsen går ligesom til en V-udskæring. Så en sommerlet udgave af en bomberjakke, den er virkelig fin. Her er den syet i den grønne satin, vi havde fat i tidligere, den der hed Vasa. Eller i en bækker bølge med et flot print. Nej, det passer ikke. Det er ikke bæk og bølge. Det er denne her strukturvævet. Så det er det, der gør, at den ser sådan lidt vaflet ud. Det er 25 hør og 75 bomuld. Det er en kvalitet, som har gået igennem flere af fibermuldbladene med denne her struktur. Og her med et frækt print på med grønne, blå, sart gul og lys lilla farver. Og så denne her frække pantyrøde. Det lilla igen putter sig ind imellem, og det lysegule bid fast i dem. De følges ad langt hen i efteråret. Så kommer vi til Lilian. Igen en skulptural top, altså hvor vi har noget volume. Her er det rynker op i halsen, som er rynket til sådan et forstykke, som bliver sådan lidt ballonagtig. Og den er igen lavet i de her sprøde kvaliteter i poplingerne her, som har det her grief, som giver den der lidt skulpturelle virkning, især med rynkerne. Smuk, lys, lilla farve her. Og så er vi faktisk igennem det første fibermood her. Vi har samlet lidt af de andre nyheder, vi har rundt om i butikken. For eksempel, vi har lige stiftet bekendtskab med det fikse lille Olicio rejsestrygejern. Rejse i anførselstegn. God ven ved siden af symaskinen. Måske mere vigtig for os, der syr. Altså et nemt strygejern at have stående lige ved siden af symaskinen. Den er med sådan en mod, som den enten kan hænge i, når den skal opbevares. Eller man kan bruge den her mod til at stille det på, når det hviler strygejernet, også med varme på. Når det er tændt, så kommer der lys ud herude i fronten, og der kan altså puttes vand i, så selvom det er et lille strygejern, så kan det dampe i to forskellige sektioner. Og med sådan en strygemod, som vi har en lille anvisning til, hvordan man laver, så den her på den ene side, lige ved siden af symaskinen, så er det saftsuseme nemt at få presset alle sine tømme undervejs. Det er virkelig
rart og fikst at holde fast i og arbejde med. Men det er været så populært og blevet taget så godt imod, så jeg ved, vi løber tør inden for ganske kort tid, og så kommer næste sending først til september. Så har du luret på det her, eller har du sagt til nogen, du ønsker dig sådan et strygejern, så er det altså nu og her, der skal slås til, for vi har ikke til anden lige en uges tid mere, så er de ved at være væk. Og så kommer de igen, men til september. Så er der gang i strikketøjet. Lone har taget nogle af hendes projekter med. En kvalitet, vi er blevet super glade for, er en wool cotton. Cotton wool. Jeg tager lige garnnøgle. Vi starter lige med garnnøgle, så siger vi det rigtigt. Det er Lana Grossas blanding af uld og bomuld. En flot, glat kvalitet, og den hedder cotton wool. Det linerer pure, det vil sige, at den er organisk. 53 uld og 47 bomuld. 195 meter er der i et nøgle, og vi er på de her 28 maskers mønstre. Så til en fin 2,5 og 3 pind. Og der passer Lenits Ella shirt helt perfekt. Så Lone er lige startet op i den smukke blå farve her til Ella shirt. Og en anden god variant, han har sagt, det er Petit Knits Holger. Hvad hedder det? Holger set? Holger baby set. Med i. Det er jo fra Petit Knits side tænkt til et mønster til at bruge til rester. Så hun har valgt sådan en sjov og skæv farvesammensætning på billedet. Og det synes jeg er et rigtig godt oplæg. Vi kan så bare se, at folk bliver vilde med det, sådan som det ser ud på billedet. Så vi sælger rigtig mange til helt fra altså med nye garnnøgler, der vil lave den samme udgave. Men det synes jeg, det er fint. Begge dele, det er rart at få brugt resterne, og det er fint at strikke med nye farver. Men her har vi så lavet en kombi, så blusen er strikket, som farverne er angivet. Men bukserne er strikket simpelthen ud af de rester, der blev tilbage fra blusen. Så derfor er der et stribet ben. Tror I ikke, jeg bliver en god mormor? Nej, det går ikke. Et stribet ben og et ensfarvet ben og et bredere strib på rumpen. Og jamen, altså, resterne er fuldstændig brugt op. Og det er jo herligt at få det udnyttet fuldt ud. Virkelig en god kvalitet til både voksne og børn. Blød og lækker. Og ryger den ikke på i uldvasken, det gør den vel? Det gør 30 grader finvask. 30 graders uldvask, ja, netop. Så det er Lana Grossas wool, nej, cotton wool. Og når man så strikker alt det her, så har man jo altså brug for noget strikgrej. Og der har Nitpro lavet sådan en fin, sød lille samling her, som bliver leveret i sådan en lille pose, fin turkis pose. Og så er der simpelthen alverdens typer af strikkemarkører og maskeholder samlet her i. Det er sådan en fin lille sag til 99 kroner for noget lækkert grej fra Nitpro. Så har jeg sørget for også et andet barn med i dag. Og det er den her søde pige, som har en bluse på fra Sandnes. Den har garanteret et navn. Blusen er strikket med den her flotte, det er Lili, flotte krave med bomber. Står jeg det rigtige sted med hende her? Kan vi se hende? Godt. Mm-hmm. Fin bluse med de her fine bomber på, og strikket i et mix af tynd silkmohair og alpaka følgetråde. Så to tynde tråde, som giver et blødt og fluffigt look. Den findes fra 2 år og helt op til 12 år. Indenunder har Lili en sød kjole med flæser og et rynket ærme, et rynket raglandærme. Og vi er simpelthen helt vilde med den her blomst. Det er en serie, vi har fået
Jeg kan ikke huske, om det er 12 farver, eller 15 farver, med de samme blomsterprint på en forskellig bundfarve. Så her har vi tre af farverne sat sammen, plus en fjerde her i hjertet, der er applikeret på. Super flot print. Mønstret. Hvad? Klik på navnet på garnet. Den hedder noget med TRANQ. Tranquility. Og det mønster, vi har brugt til kjolen her, er fra Simplicity. Og hedder 2377. Størrelserne 3-8 år. Også et godt mønster, som rummer forskellige udgaver af sødeste pigekjoler. Rigtige pigekjoler. Når vi så lige er over i det her hjørne, så vil jeg lige undmønstre. Så vil jeg lige fortælle jer om en god mulighed for at få noget godt grej til jeres symaskine. Fordi når vi indimellem er på farten, så er det rart ikke at skal slæbe alt for meget og have en fin taske til sin symaskine. Denne her trolley kører utrolig let frem og tilbage, og så har den en lækker indretning her med masser af rum. Alt grej kan være der med små og store rum, lynlåse, elastikker, god opbevaringsmulighed. Og den rummer altså de her halvstore maskiner, det vi kalder for XL-maskinerne. Så Expression-serien fra Pfaff, Brilliance og Safira fra Husqvarna kan være fint hernede i. Passer perfekt hernede i. Jeg tiller dig lige lidt ned igen. Vil du ikke lige være så og vise det der, hvordan der så ud nede? Jeps. I får lige her. Så masser af indretning og lynlåslommer, klare og nogle med elastik. Og der er nogle store lommer ude på siden her også. Så super smart opbevaring i transporttasken her. Ja. Var der noget med, at vi skulle finde et andet Simplicity-nummer? Nå, ja, vi har i hvert fald et Simplicity oprettet, der hedder 8361. Kan det ikke passe? Jo. Ja. Her er der en mega fin jakke, og der er den der Tranquility brugt igen. Her har vi taget og leget med forskellige farver. Applikeret hjerterne her på kvilten. Hjerterne er applikeret på med Flisofix, og så med en af de smukke kvildesømme, som I garanteret har et eller andet sted på jeres symaskine. Vi har brugt en bomuldstråd til at give de her ekstra flotte stikninger. Og prøv lige at se knapperne igen fra vores portugisiske knapleverandør, lavet specielt til os. Perlemorsknapper med ilagt blomster. De er virkelig flotte og matcher det her fuldstændig. Mønstret her er fra Fiberhus Special. Og der har vi igen hacket lidt. Fordi det er faktisk en strikmodel. Den der hedder Donna. Her. Og Donna har altså lavet sådan en grov strik. Vi har valgt kvilten og var godt klar over, at vi var lidt udfordret af måske noget fleksibilitet. Men har altså valgt at lave den i et nummer større end den størrelse, man ville skulle bruge. Og på den måde fået en fin vidde. Jeg synes, den er fin i størrelsen. Den er ikke for voldsom og ikke for snæver til det her bomuldskvilt. Det er sådan en dobbelt gås bomuldskvilt, som har et navn. Whoopsie. Den findes i to farver. Og jeg skal hilse at sige, at den er snart væk i den grønne, så der skal man heller ikke tøve alt for længe. Den findes også i, den hedder bomuldskvilt, pastel, lilla. Et eller to ord bomulds. Jeg tror, det er et ord. Yes. Godt. Så en lækker forårsjakke her, med nogle søde effekter. Med kvilten, eller med, ikke med kvilten, med applikationerne. Og det der med applikationer, det er altså også noget. Husk at bruge det og få det frem og frem med det der Flisofix. Fordi det er faktisk rimelig enkelt. Man kan lave nogle rigtig gode effekter.
Det er for øvrigt Oscar, der har syet denne her. Og var det også på special nummer 2? 3. 3. Ja. For lige at blive i Oscars verden, han har sagt, han har leget med cowboystofferne her med ret og brand. Og sat sammen til de her cowboybukser med fede detaljer. 6 mm tvillingenål, denimtråd i og flotte, flotte stikninger. Og når man nu ikke kan vende med en tvillingenål i hjørnerne, jamen hvad gør man så? Så laver man sådan nogle fede effekter her med, hvor nålene egentlig bare kører ud og bliver hæftet. Og laver nogle fine hjørner på den måde. Der er også leget med broderimaskinen med nogle flotte, enkle broderier. Og det her behøver egentlig ikke at være en broderimaskine. Det kunne man sagtens tegne op og så sy med stikninger, hvis ikke man har broderimaskinen. Så super smarte bukser. Det er også et Simplicity mønster, der har 98-52 i vores kraftige denim. Og alle de her denimstoffer har utrolig mange forskellige udseender. Her er det en med masser af denimlapper sat sammen. Den hedder Jeans Patchwork. Også rigtig flot til jakke, til overalls, til nederdele, tasker. Super smart. Og den har en makker, som matcher den. Nu er jeg ved at falde fra hinanden, kan jeg. Det er denne her denim med de her, jeg kalder det Spyro, har vi kaldt den, ikke? Den hedder Mandala Blue Jeans. Flot jeans med et fint, sart print på. Ja. Så har vi leget med nogle af de gamle modeller fra Rowan. Der kom et nyt garn, og vi havde fået garn, men vi havde ikke fået de nye mønstre, så vi måtte simpelthen sætte gang i noget, vi havde. Så vi greb fat i et gammelt Rowan-hæfte og greb denne her, jeg kan ikke huske navnet, Arezzo, er det sådan? Ja, Arezzo med sæt, som var lavet i noget andet garn. På daværende tidspunkt var med lange ærmer, men den er blevet omsat til denne her nye Cotton Revive. Et bomuldsgarn med genbrugssignaler i. Det er 80% bomuld og så 20% andre fibre. Og det er simpelthen fordi det er genbrugsmateriale, garnet er blevet lavet af. Det er et chaingarn, så her er vi igen ude i at finde et elastisk bomuldsgarn. Så det egner sig super godt både til voksentøj og børnetøj. Nøglerne er med 100 gram, og det giver en løbelængde på 250 meter på ét nøgle. Og strikkepindene hedder 3,5-4. Men jeg synes, den er fræk med de her kontraster i de her sorte, lyse mønstre. Så har vi også haft meget gang i sportstøjet. Det her sæt syede Oscar, hvor han er gået amok med at bruge cover stitch og bulky tråd. Det er et Simplicity mønster, som har lavet de her løbeshorts eller løbebukser, og det er den type med lommer, og de sidder bare perfekt. Og lommestykket her virker perfekt. Der er ikke noget, der fylder ekstra meget. Virkelig en god model, hvis man vil sy noget sportstøj. Blusen er fra Onion 5003, helt basic, simpel Ravland bluse. Men materialerne er altså de her sports jerseyer, som har det her lidt bløde grif og ikke for tynde grif. Og som Lise sagde til mig, at de squat-sikre, de her bukser. Så man kan altså gå ned i squat, og det er ikke noget, der bliver strukket tyndt og ser gennemsigtigt ud. Den har altså tykkelse nok. Dog er de grønne farver, som I lige så, sidder lidt sygt op i, tæt på at være udsolgt, men den er også i en utrolig smuk, flot, dyb rød farve her, hvor der er en ensfarvet, der matcher til. Så der er stadigvæk nogle kombinationer. De grønne kommer igen, men vi skal først hen sidst i maj, inden de kommer igen. Så en herlig modtagelse, de her sports jerseyer har fået. Og det er altså også et sted, hvor jeg synes især, når man kommer i
ud og skal købe sportstøj, at det er tit, man tænker, hold da op, det her er bare et par små løbeshorts, hvorfor skal de koste så mange penge? Men der ligger noget specielt bearbejdning i det, men det kan vi sagtens gøre med vores overlocker og vores coverstitch og symaskiner. Og andet grej, vi har fået i dag, det er sådan en fin lille nålepude. Slap-on nålepude, for det er den her type. Den knækker, og så sætter man på, og så har man simpelthen nålene tæt ved sig, når man klipper og når man syr. Og det vil være drønsmart. Smart. For rigtig mange. Måske ikke mig, fordi jeg er jo ikke den, der bruger nål. Det kan I jo se i alle mine videoer. Det er meget sjældent, jeg bruger en knappenål. Men det er jo ikke at sige, at det ikke er for god idé at bruge knappenål, når I syr. Og så har man dem altså rigtig tæt ved hånden, når de sidder lige her på, og vi sidder ved symaskinen. For det værste ved at bruge knappenål, det er nemlig dem, der ender på gulvet. Og det gør de ikke, når man kan få dem sat ned i nålepuden med det samme. Så et fint lille grej her. Så har jeg også, jeg tager en lille hurtig gennemgang, for vi er ved at have været i gang i lang tid. Jeg har lige selv syet hørbukser her. Også et Simplicity mønster, og jeg har faktisk glemt at tage mønstret med herhen. Simplicity har lavet det med den her sjove klap, og i vores vaskede hør. Fede broderier, skønne farver. Her er det en skjorte lavet i Liberty, og det er Odyna fra special nummer 3. Det er et godt, rigtig godt skjortemønster, som har to forskellige kraver og to forskellige ærmer. Odyna, denne her. Måske I har set den i special nummer 3. Virkelig anbefale den. Den sidder perfekt hen over skulderen og med ærmekuplen. Og så fint med muligheden for at kan vælge imellem. Det her er den lille flip. Og der findes en lidt større flip. Og så er der også det store ærme med et stort læg på. Her er det med manchetter. Og så har vi Madonna. Madonna er også en revive. Han har sagt et genoptryk. Det er en smuk, smuk model fra Rowan. Rowan har jo lavet nogle fantastiske kollektioner til det her forår. Og her har vi altså dykket ned i en tidligere model. Kitsilk Case, Cotton Glaze og Fine Lace. Tre forskellige kvaliteter, og man bruger ganske, ganske lidt garn, for det er kvaliteter med mange meter på til denne her smukke model. En anden fin, alt det her veste noget har jo sat gang i de her toppe uden ærmer, eller om man kalder dem slipover, eller hvad man nu kalder dem. Det her er fra Langjern og lavet i den kvalitet, der hedder Vaja. En kvalitet med sådan en lille smule melange og i nogle smukke farver. Og den er i Langjerns hovedkatalog. Patentstrik og med flotte kanter. Et virkelig smart, der kan bruges både med skjorte under og stå alene her. Garnet er med 74% bomuld, 16% uld og 10% jak. Og så er der en, der råber på, at ikke vil blive overset. Der er faktisk to. Altså, skal vi have sommerfarver, eller skal vi ikke have sommerfarver? Her er der bare knald på begge dele. Den orange er faktisk en, vi strikkede sidste år, og jeg boede egentlig rigtig meget i den sidste sommer, og det tror jeg også, jeg kommer til i år. Det er en Astrino, som er den her tynde, helt tynde bondgarn, tynd bondgarn, som giver den her lethed og giver en flot struktur i de lange masker. Den er fra en lookbook. Den her, der hedder nummer 23, der er modellen i. Her har vi snydt for ærmerne og bare strikket den som en vest. Og så er der denne her krøllebølle, som er Rikio. Et sjovt, lidt frotteagtigt garn, som giver den her struktur, sådan en flamé, hvis I kan huske flamégarnet i den retning, med sådan nogle bølger på. Og
farverne taler jo i hvert fald for sig selv. Der er fuld skrue på de her farver. Jeg synes, det er flotte til de der toppe, som er, hvor man ikke har sådan en hel kropsdel, der bliver dækket. Altså, der er lidt luft til armene. Det er 84 bomuld og 16 kunststof. Den der Nastrino, var det nu book 14? Den hed faktisk 23. Var det ikke det, jeg sagde? Lookbook nummer 23. Kan du ikke finde den? Prøve. Eller så har vi kaldt den 16, fordi de har lidt mere at kalde det 2. Det er fordi det er årstallet, det er 23, og så er det nummer 16. Den er... Det er fordi, det er en lookbook. Nej, undskyld. Linea Pura. Det var det, den hed. Undskyld. Det var mig. Vi er ved at være, hvor vi både er kørt, jeg er trætte og selv trætte. I skal lige se et mere ongoing projekt. Lone har lige cuttet strikkepindene ud af det her. En lækker sommertop i det garn, der hedder Campo. Campo. Og det er også igen i de tynde pinde. Det er Petit Nits Cumulus top. Sådan her ser garnet ud, så vi er altså på de der 28 masker til toppen her. Frisk, dejlig sommertop. Og så har vi sidst og ikke mindst lige fået oilskin stuffing. Det er i hvert fald det, vi har kaldt det igennem mange år, oilskin. Nu hedder det waxed cotton. På den internationale måde. Og det er det her, vi bruger til tasker, til penalhuse, til forklæder, til redskabsforklæder osv. Og der er lavet en fin bog her fra Musmand Forlaget med at sy i de her forskellige materialer. En meget inspirerende bog. Enkle projekter, men som får et rigtig flot touch med alle de her forskellige lukninger og skin-effekter. Vi har fået små skinhåndtag, som man kan bruge til nogle af taskerne. Og også nogle super flotte trykknaplukninger her. Det er noget af det, der også lige er kommet ind i dag, så det kommer på webshoppen snart. Men lækre detaljer, som løfter ens projekt og giver det et rigtig flot touch. De forskellige øjeskil er i to tykkelser og i tre forskellige farver hver især. Oh my god, brodet jeg har lavet. Ja. Den sidste ting, jeg lige skal vise, tror jeg, det har jeg vist sagt flere gange i aften. Det, vi har fået en ny, fin fnugfjerner. Fnugfjerner bruger vi jo til vores trøjer, når vi har trøjer, der har en lille smule fnuller af strik. Eller også, hvis vores bukser får sådan en peeling, små peeling, knopper eller noget, vi skal have af, jamen så har vi jo brug for sådan en lille barbermaskine. Denne her har et utrolig flot design. Altså, den ligner sådan et eller andet, der skulle stå på et eller andet elegant hotel eller sådan noget. Meget flot design og en lille fix udgave. Den er genopladelig, så der er ikke batterier i. Og den kører jo bare ved at trykke på toppen heroppe, og så barberer den fnuller eller lange hår, eller hvor vi nu får fanget de der små nullermænd henne. Så et flot design i en fnugfjerner og i en fikst lille udgave. Tror du, jeg har husket det hele, Lone? Ja. Måske. Og ellers så skal I bare spørge. Hvis spørgsmålene kommer nu her efter udsendelsen er slut, så er det altså med at stille spørgsmålene på vores mail info@stoffersy.dk. Fordi kommentarsbordet her bliver så langt, og vi vil ikke opdage jeres kommentarer. Så husk, spørgsmål efterfølgende skal komme på mail info@stoffersy.dk. Og har du set udsendelsen lige nu og her, og har mulighed for at handle eller fået lyst til at handle, så bruger du koden FOR med store bogstaver, skriver den ind i vores rabatkodefelt, trykker på indløs. Koden gælder frem til den 28. april. 2024-2359, eller hvis du kommer forbi herinde i butikken. Og ellers er det der med rabatkoden over, og du ikke kan bruge det, så lad være med at ærge dig over det.
så brug bare al den inspiration, du har fået her til aften. Fordi sådan er vi her i Stof og Sy. Vi kan ikke lade være med at dele ud af al den glæde, vi har ved at gå rundt i det her miljø. Så tusind tak, fordi I var med alle sammen. Og jeg håber, I er blevet inspireret. Og jeg håber, I skal hen og have fat i symaskinen og strikkepindene. Rigtig god fornøjelse.